Hej og velkommen til Danmark ifølge Sille. Flere og flere danskere bliver ramt af spiseforstyrrelser. I dette afsnit vil jeg undersøge, hvorfor folk får spiseforstyrrelser, og hvad der går igennem deres tanker. Jeg skal nu ind og interviewe Annette Troelsen, som er overlæge. Hej. Kom indenfor. Mange tak. Hej, Annette Troelsen, overlæge. Du får rigtig mange spiseforstyrrelser, og jeg tænkte, at du måske kan hjælpe mig med at blive klogere. Ja, altså til hverdag arbejder jeg med unge, for det meste piger, der er ramt af spiseforstyrrelse, så jeg ved rigtig meget om det emne. Hvad vil du sige på definitionen af anoreksi? Anoreksi er en tilstand med forstyrrelse af eget selvbillede. Det vil sige, at personen ser sig selv som overvægtig, selvom at personens vægt måske er bare normal eller under. Hvad er symptomerne ved anoreksi? Det er blandt andet forsinket pubertetsudvikling og stoppende menstruation. Personer med anoreksi vil tit ikke indrømme, at de har et problem, og derfor får de ikke hjælp. Hvor mange i Danmark lider af spiseforstyrrelse? Der er ca. 75.000 i Danmark, der lider af spiseforstyrrelse. Har du et eksempel på en af dine patienter, som har haft anoreksi? Ja, jeg har Line på 14 år. Hun har haft anoreksi i snart 2 år. Og altså, hun er i livsfare. Hvis hun ikke snart tager initiativ, så dør hun nok. Det hele startede en gang i 2013, hvor hun fik at vide over de sociale medier, at hun var tyk. Helt forfærdelig historie. Men det er jo helt forfærdeligt for det bedste for Line. Ja, alt mit håb og held, det går til Line og hendes familie. Ja. Bulimi er en spiseforstyrrelse ligesom anoreksi. Ved en del patienter ændres deres spiseforstyrrelse fra anoreksi til bulimi. Det er sjældent omvendt.
Hvad gør man egentlig, når man har bulimi? Altså der får man et såkaldt ædeflip, hvor man spiser en masse mad, og så derefter kaster det op igen. Har du et eksempel på en af dine patienter, som også har bulimi? Ja, der er Jeanette på 14 år. Hun har haft bulimi i 1,5 år eller sådan noget. Og igen der fik hun også først anoreksi, hvorefter det udviklede sig til bulimi. Virkelig som om man har et forfærdeligt og har et virkelig hårdt liv. Ja, det må ikke være særlig rart. Nej. Tusind tak for interviewet, Annette Troelsen. Det var det så lidt. Vi ses! Ja, vi ses. Jeg skal nu ud og interviewe Line og Jeanette for at finde ud af, hvordan de har det i dag. Hej Line. Hej. Hvordan kan det være, at du fik anoreksi? Jamen, det startede med, at jeg fik et spørgsmål inde på en app, der hedder Ask, og hvor der stod, at jeg var tyk. Og det var jeg så egentlig selv overbevist om, at jeg faktisk var, og jeg så mig selv som rigtig tyk. Hvad tænkte du sådan, da du havde anoreksi? Jamen altså, jeg følte sådan, at den eneste rigtige måde egentlig at komme over det på, det var ved at tabe mig og træne og ikke spise noget. Så jeg følte mig kun god nok, hvis jeg var helt tynd. Det lyder rigtig barsk, og jeg er rigtig glad for, at du er kommet over det. Hvordan har du det sådan i dag? Jamen, jeg har det faktisk super godt, og jeg er kommet i en rigtig god behandling med søde mennesker, så jeg har taget en del på, så det er jo rigtig godt. Hej Jeanette. Du har jo som mange andre også udviklet anoreksi, og derefter bulimi. Altså, hvad tænkte du? Ja, altså, jeg kunne godt lide mad og sådan, så jeg følte, at det rigtige for mig, det var at spise mad og så kaste det op igen. For på den måde, der tog man ikke på, men stadigvæk fik det, man godt kunne lide. Og du har det godt i dag? Ja, jeg har det rigtig godt. Altså, nu kan jeg jo sådan set bare spise, hvad jeg vil. Jeg har det rigtig godt. Tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har lært en masse. Jeg har i hvert fald lært en masse. Hej hej!